Nu vil jeg lige vise, hvordan man påfører Ceramic Professional fra Nexen af. Det er blot at suge det op i den her kanyl her fra flasken af. Giv det en strik på applikatoren, ligesom her. Og så spreder du det bare ud på hele panelen i panel ad gangen. Og en strik, den rækker utrolig langt, så det vil være med at putte alt for meget på din applikator. Så venter vi bare i 2 til 5 minutter. Det afhænger lidt af temperaturen og luftfugtigheden. Nu er der gået et par minutter, så har vi en sprit ny mikrofiberknude til coating. Og så tørrer grundigt af og bruger 2 forskellige knude for at fjerne det hele fra vinens overflade. Og det er vigtigt at komme ud i alle kanterne. Og også på dele, som man ikke tror, man lige har rammet, fordi det kan ikke rigtig undgå at ramme noget af det, der ligger ved siden af. Så tager vi klude nummer 2, og så tørrer grundigt af, kører endnu længere ud, for at være helt sikker på, at vi ikke overser noget. Mere besværligt er det faktisk ikke at så få sin bil til at så få 5 års beskyttelse. Så nu er det bare at stille sig tilbage og nyde udseendet på den.